Jeg har ingen idé om, hvad jeg laver for, hvis jeg skal være helt ærlig. Hvorfor er der ikke nogen, der gider arbejde som skraldemand? Kan der flytte en masse nye folk ind i Niggerville. Det jeg har tænkt mig at gøre nu med min kat, er at vi køber en by mere, som vi kan arbejde med. Indtil at I kommer og spiller med mig. Så vi placerer os. Ja, jeg tager den her. Spillerkriminalitet går hånd i hånd. Forbered dig på en stigende kriminalitet, hvis du tilføjer et casino til din by. You can't tell me what to do, man. You can't tell me what to do. Har I lagt mærke til, hvor meget kat egentlig havde at blive rørt på deres mave? Så, nu har vi overtaget den her. Og så tager lige et tæppe rundt om mine skuldre. Okay. Åh, kæft, det var det dyrt. For det er alt for dyr bare at starte med YOLO! Hvad f***ing dammer altså? Jeg kan ikke engang huske, hvor vej jeg har lagt. Thank you.
Læs! Kom så! Jeg kommer lige med at sige, at det ikke er strøm derovre. Jo, sådan der. Der er der strøm. Køb strøm af mig, altså. Dis. Gå tilbage til at kigge på min by. Hvad siger du? Det har vi jo lige gjort. Du vil bare freaking gerne have dine templer, bare. Jesus Christ. Folk er glade. Hvad er stor? Lame. Jeg er ikke så meget oppe i den her by, så de skal bare have en masse mennesker til at bo her og skaffe nogle penge til. Jeg kan godt også spille i min anden by igen, men jeg ved ikke, hvordan man gør. Jeg havde helt glemt, hvor besværligt det var at spille det her. Tak! Jeg er sgu godt klar over det. Okay. Ja, I kan få en fucking skraldebil.
bedre med parken, jeg så bliver jeg så glad. Ups! Det var ikke meningen, du skulle være der. Pause. Undskyld. Det spillet prøver at sige til mig, folkens. Jeg har brug for flere brandstationer. Fuck. Pjat. Det er fint. Nu er der en fucking brandbil, altså. Jobs. Hvad betyder den anden ting? Brænd i bygning. Gør noget! Jeg har også kun en fucking brandbil.
Folk er glade og tilfredse. Hvorfor er der ikke nogen, der tager i pakken? Hvorfor er jeg sådan løbende? Hvorfor er jeg sådan løbende? Og de er ikke åbne endnu, det er derfor. Vi er lidt nødt til at gøre noget trist der. Ja, vi skulle nødt til at sammenkoble vejen, folks. Det betyder, at vi må sige bye bye til nogle hus nogle gange. Hvilket selvfølgelig er trist og ærgerligt. Sådan er det. Åh, oh, det kunne måske egentlig godt være. Stop nu med at brænde derovre for helvede. Hold nu op. Det forstår jeg mig ikke på. Det er du er indenfor for at befinde sig til... Sådan op. Vise at befinde sig til en by, når by åben. Den der? Okay. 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 Jeg ved sgu da ikke, hvordan man opgraderer en vej. Det er jeg sgu da ikke. Det er dyrt at opgradere vej. Flere parker? Har du set det her område af parker? Jesus.
så kan I få lov til at fucking udvide jer en smule, altså. Jesus, altså. Jeg synes, jeg klarer det bedre og bedre. Det synes jeg. Oj, skyskraber. You fucking need Jesus. Jeg skulle det helikopteren. Se mig nyt syv. Der var ingen uddannelse. Jeg troede, jeg havde lavet en skole. Jamen bare se. Fucking to skoler i den her by, ikke?
del. Ay, ay. Ikke sådan nogen hjælp. Rykker op i verden. Skal sådan noget offentlig transport ud og køre. Jeg er ikke råd til at have en bus. Suk. Det koster et finansudvalg. Det har vi råd til. Problemet med finansudvalget er, at ting er i vejen for, at det ligesom bare ikke kan placere noget, ikke? Mit rådhus er for omringet. Og nu har vi tydeligvis et strømproblem. Det vi gør, er, at vi laver et nyt rådhus. Nyt. Placer det her. Ej. Nu er vi i lidt i en pengekrise. Nu er hende skrevet på Facebook, at det er sjovt. Jeg kan ikke se, hvem der skrevet på Facebook. Savner at gå i skole. Der er en skole lige fucking der, altså. Klar for, at jeg går der ikke før, altså. Der koster ekstra skraldebiler.
meget stress. Stop med at gå i slow motion. Bare fyr for det. Dog op! Sgu da ikke min skyld. Fuck, er det for noget pis? Ja, det er også inden for politirækkevind. Jo, fuck er han så. Det er dem hernede, der ikke er. Jeg kan godt få en lille brandklokke. Kan også godt få en. Hvor er min politistation egentlig? Nu har vi også vandproblemer, eller hvad? Hvad står der? Så gå væk. Du er fucking beskidt. Så du dør lige. Der er strømproblemer og det hele. Høj! Sted, hvor vi får meget strøm. Så vi kan få lidt mere end 10 km i timen, som vi lader gøre. Men det virker det ikke til, at vi kan. Det er dernede, der er vindproblemer. Ikke herop. Så fuck it.
Okay, så får du fandme heller ikke flere af dem. We uncle Su Rimenton of Yabwe. Snosh Zek Baru Im. Majabi Ak. Okay. Okay, lad os gøre mere der. Ja, men jeg skal faktisk til at slutte episoden her, fordi jeg skal nå noget nemlig. Så ja. Yeah. Tak fordi I gav os med, og så håber vi ses næste gang. Yada yada. Woohoo!